By Brorson, det er en design- og interiørvirksomhed, som jeg stiftede tilbage i 2010, hvor jeg startede op i jagtbranchen, så bolig- og designbranchen kom til, og seneste skud på stammen er hotel- og restaurationsbranchen. Vi har jo et kæmpe sortiment af træprodukter, der er både designet og produceret her i Danmark. Og nyeste skud på stammen, det er Lillebror. Vi har Storebror, som er en lidt større version af skærebrættet. Men her er der altså plads til, at saften fra den store lækre steg kan blive her. Du kan servere en bøf, og på den anden side, så kan du også bruge det som anretterfad. Men i forhold til de meget kantede, både tapas, smør og skærebræt, så har jeg valgt at gå ind og kigge på den mere runde form, så vi får også et skærebræt mere som et serveringsbræt til både pizza og ost i form af den organiske runde form her, som er inspireret fra min bedstemors spejl. Da jeg designede de her tapasbræt, der fandt jeg ud af, at der var et stort spild. Men det har vi lavet om på. Vi har nu designet de her knagerækker ud fra spildet af. Her ser du vores termokrus. Hvert år designer jeg og producerer nye termokrus. Det er 6. år, vi producerer dem. Og selvom vi fordobler vores produktion for hvert år, så er der aldrig nok. 80% af vores produkter bliver produceret herhjemme i Danmark. Og det gør nisserne selvfølgelig også. Vi startede med de mørke nisser med eg og valnød, som vi ser her, sidste år. Vi har så valgt at lave den lyse udgave, hvor det er ahorn og eg. Jeg bruger udelukkende kun ædeltræ.